Vi har lige afholdt et stormøde om masterplanen for udviklingen af Aarhus Universitets fysiske aktiviteter i de kommende år. Jeg synes, det har været et rigtig godt møde. Der var godt engagement blandt deltagerne her til mødet. Der var gode spørgsmål, og jeg synes, det tegner rigtig godt for den videre proces. Det vi håber på nu, det er, at I alle sammen vil bidrage med jeres input. Der er en hjemmeside, hvor I kan komme med det allerede nu, og så ellers følger diskussionerne i råd og organer, som processen nu skrider frem. Der er ikke nogen tvivl om, at Universitetsbyen bliver helt vildt spændende, og alle de her nye tanker omkring vores campus og hvordan det skal være, det bliver virkelig interessant at tage hul på, og vi håber, at studerende og undervisere kan blive knyttet tættere sammen, og vi som studerende kan blive knyttet tættere sammen. Altså, vi har også nogle ting, man virkelig skal tage højde for, at vi får flyttet alt det gode studiemiljø med, at vi ikke stopper med at udvikle på de studieområder, som skal flytte på længere sigt. Og det er jo alt sammen noget, som vi sammen skal finde gode løsninger på. Jeg hedder Lars Kiel Bertelsen og er studieleder på kommunikation og kultur. Og jeg synes, det er nogle spændende flytteplaner, som giver mulighed for nogle sjove, nye sammenhænge med byen. Det tror jeg bliver godt for universitetet. Jeg hedder Helene, og jeg studerer politik og økonomi på BSS, og jeg ved, at vi glæder os rigtig meget til at komme op og være tæt på Universitetsparken og alle de andre studier. Men jeg håber også rigtig meget, at der bliver gjort en indsats for, at det så også rent faktisk bliver mere samspil mellem Nobel og Parken og den nye universitetsby. Jeg skal ikke skjule, jeg synes, det her er fantastisk spændende, og jeg glæder mig rigtig meget til at se alle inputtene og følge den videre proces.